English Waltz. Og så er vi i gang med den første af de fem standarddanse, vals. Og som jeg sagde i min indledning, er der 12 par på gulvet, fordelt med 6 i hver semifinalerunde. Og det er 2 tyske, 2 norske, 2 engelske, og så 2 danske par. Og så er det par fra Australien, Belgien, Tjekkoslovakiet og Østrig. Og hvis man er lidt nationalistisk, så er det parerne nummer 7, Erik Hansen og Marion Nielsen, og par nummer 8, Gert Syberg og Karina Olsen, at vi skal holde øje med. Men alene det, at de to unge danske par er kommet i en semifinale, er over al forventning. Og skulle et af parerne komme i finalen, ja, så vil jeg betegne det som en sensation. Og her i første runde er det parerne 1, 3, 6, 7, 8 og 9. Og så gør man meget elegant, mens musikken stadig spiller, så skifter man ud. Og nu skal vi have parerne 10, 26, 27, 35, 36 og 39. Og her har vi også favoritterne til aftens verdensmesterskab. Først og fremmest det vesttyske par, Oliver Wessel-Terhorn og Martina Wessel-Terhorn. Det er par nummer 35. Det er par nummer 10, Andrew Singleton, Lauren Berry fra England. Singleton har jo tidligere danset med Marianne Thygesen her fra Aarhus. Og her par nummer 36, Thomas Rostalski og Gabriel Rostalski, som er Vesttysklands næstbedste par. Men hvad popularitet angår, ja, så kan jeg mærke på de vesttyske tilskuere her i hallen, at de bedst kan lide det par. Og så her i kanariegul, solsikkegul eller påskeliljegul, netop par nummer 35, Oliver Wessel-Terhorn, Martina Wessel-Terhorn. Et utroligt elegant par. Ja, og det var så slut på vals, og så kommer tango. Og her ved siden af mig sidder min medkommentator Peter Aagaard, og Peter kiggede på alle 37 par, og tør vi allerede nu sige, hvem der er favorit til at vinde verdensmesterskabet. Ja, du har selv nævnt favoritten, og det er uden tvivl Oliver og Martina Wessel-Terhorn. De er af det tyske forbund allerede, mens Glenn og Gillian dansede, udråbt til de næste verdensmester. Jeg vil give tyskerne ret i det. Her er virkelig en verdensmester. Og her med par nummer 8, Gert Syberg og Karina Olsen, har boet en årrække i London og kom med, fordi Glenn Weiss og Gillian Sigurd erklærede sig professionelle, og så de deres chance slå til og har virket vældig oplagt lige fra den første indledende runde. Her har vi det norske par, nummer 27, Geir Bakke og Trine Deli, som mere er kendt for den latinamerikanske dans.
i det de er europamester i 10 danse, latinamerikansk standarddans. Og så har vi her nærmest i billedet den lyshårede Erik Hansen, 21 år, og Marion Nielsen, 19 år. Og par nummer 9 er Steve Powell og England. Det er Englands bedste bud på denne VM-titel. Steve Powell er godt nok oppe i årene. Ja, og helt ud til venstre havde vi også et andet favoritpar, Lasse Ødegaard og Leila Kragebøl med nummer 26, kommer fra Norge. Steve Powell, som vi ser i billedet, er senest mester i United Kingdom, en af de store Grand Slam-turneringer i London. Og endnu en gang Oliver Wessel-Terhund, Martina Wessel-Terhund, Vesttyskland. Danser den typiske engelske stil. Prøv at lægge mærke til, hvor let han holder om sin dame. Hele styrken og sikkerheden ligger i fødderne. Han er for nærmest ikke til at vælte omkuld, selvom det ser sådan ud. Men det er jo netop det, der er kunsten ved dans. At det ser så let ud, som man synes, at det kan jeg også. Men der ligger mange, mange timer bag det, vi ser her. Og man må nok indrømme, at med Glenn Weiss og Gillian Thicket ude af billedet, og også med Europamesterskabernes nummer 2 og 4 fra sidste år, så er det et generationsskifte, der sker i aften. Og det kunne være rart, om bare et dansk par så kom med vognen, altså at være mellem de sidste seks par. Og her er Geir Bakke og Trine Daly, som har meget travlt inden for den næste måned. Starter i dag med dette mesterskab den 10. maj. Gælder det VM om 10 danse, og så slutter de med verdensmesterskab i latinamerikansk dans i slutningen af maj i Vesttyskland. Og der håber de at kunne kåre sig som verdensmester. Det sker i hvert fald ikke i aften, det tror jeg godt, jeg tør sige. Ja, og vi er i gang med Wienervalsen, som jo tidligere var en tysk specialitet. Men hen ad vejen har englænder og danskere og nordmænd også sat sig på denne dans, så nu kan tyskerne ikke mere score store point her. Det er blevet en jævnbyrdig affære. Ja, som du siger, Wienervalsen, den er mere blevet europæisk, end den har været tidligere. Selvom de i de store engelske turneringer, der er Wienervalsen stadigvæk bandlyst. Man betegner den som en lille smule usportslig. Den er meget konditionskrævende og går dermed ud over de fire øvrige danse. Oliver og Martina Wessel-Terhund i billedet ser de faktisk en perfekt Wienervals. Tyskerne er stadigvæk eksperter i den dans. Og her par nummer 1, også det par, der kommer længst væk fra Morrissey, som kommer fra Australien, Richard og Julie Morrissey, er i øjeblikket Australiens bedste par, og de havde dansekollegerne Wilkinson og Peter Robbie med, men de var ikke gode nok til at komme i denne semifinale. Og her er et par fra Tjekkoslovakiet, Martin Poza og Eva Drobolna. Har gennem en årrække været
blandt de bedste fra Østeuropa. Der har jo også været et par med fra Tjekkoslovakiet, og det har jeg nævnt, undskyld, og så fra Polen, og så kom der to afbud fra Jugoslavien timerne op til dette stævne. Og det er jo Midtjysk Sportsdanserforening, som står for dette arrangement i regi af Dansk Sportsdanserforbund. Der er jo to klubber her i Aarhus. Den ene hedder Aarhus Sportsdanserforening, og den anden er altså Midtjysk Sportsdanserforening. Og Vejbyriskovhallen har ofte lagt rammer til nogle af de største turneringer inden for sportsdansen. Og som vi kan se, så er der smil på ansigtet af Marion Nielsen, par nummer 7 her til venstre. De har indtil nu danset helt over evne, selvom de før starten fortalte mig, at de var meget nervøse, så har de kunne bekæmpe denne nervøsitet, og jeg synes, de har gjort det virkelig fint. Er jo danske mestre, fordi Glenn Weiss og Dillian Sikket måtte melde afbud for en måned siden. Og det er virkelig et par, man tør håbe på. Et par, som, ja, hvad tror du, Peter, skal vi se inden for de næste 3-4 år, så er det måske dem, der bliver europamester. Erik og Marion lægger en meget, meget seriøs træning bag deres sport. De er, ja, træningsfanatikere, kan man næsten sige. Det er noget med 3-4 timer om dagen, turneringer i weekends. De er det eneste af vores toppar, der bor herhjemme. Altså ikke har bevæget sig med strømmen til London, og derfor er det jo en ekstra præstation af Erik og Marion at kæmpe sig i en semifinale. Ja, og det vi nyder nu, det er Slow Fox. Vel nok den sværeste af de fem standarddanse. Men det er jo ikke til at se på disse par, at de har problemer med den. Her er det par nummer 10, Andrew Sinkinson, Lauren Barry fra England. Og det var første heat, og så skal vi have de næste seks dansere. Og altså også Slow Fox. Og musikken, den leveres af Peter Pedersens 20-mands Big Band. Og så ved man jo også, at musikken er lagt i de bedste hænder. Danserne har tillid til orkestret, for man stiller sig ikke bare op og spiller og håber, at danserne følger efter. Hvis det ikke passer danserne, så har man oplevet, at de er stanset på gulvet og sagt, må vi få en anden dirigent. Men Peter Pedersen, han er god nok. Og par nummer 39 er Manfred Stieglitz og Sylvia Hahn fra Østrig. Manfred og Sylvia er et par, der er kommet gevaldigt hurtigt frem. De valgte for et år siden at bosætte sig i London og arbejder mere eller mindre professionelt med dansen. Dog er det selvfølgelig stadig amatører, men de har valgt at skippe den civile karriere og så dyrke dansen alt det, de overhovedet kan. Det har givet resultater, det er, jeg mener, det er første anden gang, de er i en. Ja, og ja, jeg var lige ved at sige, som sædvanligt, totalt udsolgt, der sidder 1700 tilskuer omkransende det store gulv, hvor der mindst skal være 25 kvadratmeter til hver par, og det bliver rigeligt opfyldt her i denne semifinal, hvor vi har 6 par på gulvet ad gangen. Og ja, så begynder folk at råbe, for nu skal vi have den festlige quickstep. Thank you.
par nummer 7, Erik Hansen, Marion Nielsen. Det er også et konditionsspørgsmål, men når man er 21 og 19 år, så kan man godt holde til det. Og det er lige, hvad der sker i øjeblikket, hvor Erik Hansen og Marion Nielsen virkelig kæmper for deres chance for at komme i en finale. Og så tror jeg, at de vil knibe sig selv i armen, for så tror de jo nok, det er noget, de drømmer det her. De har virkelig danset strålende i aften. Ja, når man tænker på det, Erik og Marions debut ved et internationalt mesterskab, det er det første verdensmesterskab, de stiller op i, og de laver en bare gå ud på gulvet og bare danser. Ja, og så skal vi have de sidste seks par på gulvet i denne semifinale, og så trækker dommerne sig tilbage og finder ud af, hvem der skal være de seks par i finalen, men det kan i hvert fald allerede nu regne med par fra Norge, Vesttyskland, England og ja, tør man så håbe også på Danmark. Og her nordmændeland, som jeg godt tør spå en placering blandt de tre første. Desværre har Lasse Ødegaard lidt svært ved at leve op til sig selv i de helt afgørende situationer. Så sætter nervøsiteten ind, mens det er lige modsat hos vesttyskerne og Oliver Wessel-Terhorn og Martina Wessel-Terhorn. De bliver bedre og bedre, jo større turneringen er. Og sådan skal det jo være, man vil være den bedste. Og her par nummer 3, søskendeparet Gevert fra Belgien. Ja, og så fik vi et lille indblik i parernes styrke. Og så er der altså seks par, der nu om et øjeblik får besked på, at de ikke mere skal ud på gulvet. De må være tilfreds med, at de nåede frem til semifinalen. Men altså seks par. Ja, mine damer og herrer, en meget spændende finale om verdensmesterskabet. Og så skal vi i gang med finalen. De seks par er fundet, mens vi sad og så på shownummer, så fandt dommerne frem til, at de seks par skulle være par nummer 3, Wim og Elske Vær fra Belgien, par nummer 9, Steve Powell og Carol Mayer fra England, par nummer 10, Andrew Sinkinson og Lauren Berry fra England, par nummer 26, Lasse Ødegaard og Leila Kravbøl fra Norge, par nummer 35, Oliver og Martina Wessel-Terhorn fra Vesttyskland, og ligeledes fra Vesttyskland, Thomas og Gabriele Rutz-Stalski. Og det betyder altså, at de to danske par ikke kom i finalen. Erik Hansen blev dømt som nummer 8, en helt fremragende placering, og Gert Schyberg og Karina Olsen fik en del 9. 10. plads, også et fremskridt for dem. Ved det sidste verdensmesterskab blev de nummer 14. Så altså godt nok for dansk, men ingen dansker i finalen, hvor vi lægger ud med vals. Og vi har altså to engelske, to tyske, et belgisk og et norsk par. Og eneste overraskelse, efter min mening, det er, at det belgiske søskendepar, Wim og Elske Vært, var gode nok til at komme i finalen. Men de har været med i flere år og var i semifinalen ved verdensmesterskabet sidste år. Og her par nummer 36, Thomas og Gabriele Rostalski, henholdsvis 26 og 25 år. Et søskendepar, som debuterede internationalt ved Europamesterskabet sidste år, hvor det blev til en 6. plads, og de har tidligere været i semifinalen ved verdensmesterskabet. Så altså også fremskridt for dem. Men sandheden er jo også, at der skal ske et generationsskifte. Fra det sidste verdensmesterskab savner vi jo, som sagt, Glenn Weiss og Gillian Fickett. Vi savner Erling Langseth og Anita savner Glenn Tierney og Anne-Marie Pavel. De er blevet professionelle, så der står altså andre klar. Og vi skal nu have tango. Og her har vi netop det belgiske søskendepar, Wim og Elske Vært. Thank you.
er belgiske mester i standard og kombineret dans. Og de bliver altid fulgt af deres far, som opløst er mange millionærer og derfor måske satser noget af sin tid og nogle af sine penge i sine børn. Og her Steve Powell og Carol Mayer fra England. De er først inden for de seneste år kommet frem, selvom Steve, der er 29 år, har været med i mange år, så er det først her på det seneste, de er slået igennem. Det er nummer 6 ved det sidste verdensmesterskab. Og det er et typisk outsiderpar. Og der er jo også international dommerbesætning. De kommer fra Australien, Belgien, England, Holland, Schweiz og Vesttyskland. Og så selvfølgelig også fra Danmark. Så meget at holde øje med, men det er jo gjort noget nemmere nu med 6 par på gulvet, som nu danser Wienervals. Og det er Andrew Singleton, Lauren Berry fra England med nummer 10 på ryggen. Det er et helt nyt og ung lovende par, danser i typisk engelsk dansestil og har været helt fremme med de store turneringer, nummer 5 ved United Kingdom i januar, og så blev de jo nummer 4 i cirkusbygningen, da vi havde Copenhagen International i februar. Så begynder trætheden så småt at melde sig. Nu har vi ikke rigtig haft nogen nærbilleder af danserne, men jeg kan love for, at de sveder. Det er en fysisk præstation, det de laver her. Danser koncentreret i 90 sekunder per dans, og så får de cirka 45 sekunders pause. Her nummer 35, stadigvæk favorit til titlen som verdensmester, det vesttyske par, Oliver og Martina Wessel Terhorn. Og så skal vi have Slow Fox. Er godt spredt over gulvet. Det gælder jo om at afstikke en kurs, så man ikke støder sammen med de andre. Det gælder om at Europa-gulvet tiltrække sig dommernes opmærksomhed. Have udstråling og ligesom fortælle, at stem på os, vi er det. Og her er par nummer 36, Thomas og Gabrielle Rostalski fra Vesttyskland. Også et søskende par. Men er i øjeblikket kun Vesttysklands næstbedste par, står lidt i skyggen af Oliver og Martina Wessel Terhorn.
sidste gang. Ja, og så begynder folk jo at råbe på deres favoritter. Men det kniver lidt med stemningen her i Valborgskovhallen, det må jeg jo nok indrømme, for man havde jo sat næsen op efter, at Glenn Weiss og Dillian Liggett skulle Europa verdensmesterskabet for tredje år i træk, men de sidder her lige neden for mig som tilskuer. Og nu skal vi så have den afsluttende, fejende, flotte quickstep. Og her har vi par nummer 26, Lasse Ødegaard og Leila Kragbøl. Og skal de ind og fremvriste Oliver Martin og Wessel Tærhorn den første plads, de er på vej imod? Ja, så skal det være nu, at nordmændene skal sætte kræfterne ind. Et meget rutineret par, som har været med i alle betydningsfulde finaler siden 1981. Men deres bedste resultat ved et verdensmesterskab er en femteplads, som de opnåede sidste år. Og så nyd her par nummer 35, Oliver og Martina Wessel Tærhorn. 26 og 24 år. Det er nummer 3 ved verdensmesterskabet sidste år. Nummer 2 ved Europamesterskabet sidste år. Et elegant par, der dækker gulvet godt. Og som er Peter Aagaards og min favorit. Det tror jeg godt, at vi tør at spå om nu. Ja, nu må det være sikkert. Oliver var lige ved at kollidere med Lasse her, men Oliver og Martina har haft den komikkarriere, der skal til for at blive verdensmester. Og da de så chancen, der glemmer Dillian ikke mere kone, så har de virkelig slået til her i dag. Lige fra første runde har det været perfekt og flot dag. Ja, og som vi så var Martina Wessel Tærhorn godt tilfreds med parrets indsats. Det blev til en knusetur til Oliver, og jeg tror heller ikke, de behøver at frygte noget. Jeg tror, at det er de kommende verdensmester, vi så her. Men nu skal dommeren jo altså. Fra Tyskland, par nummer 35. Oliver Wessel Tærhorn og Martina Wessel Tærhorn. Ja, og ingen overraskelse i det. Verdensmester Oliver og Martina Wessel Tærhorn fra Vesttyskland. Parret fik førstepladsen i samtlige vals, tango, wienervals, slowfox og quickstep. Et meget, meget sikkert og et meget, meget overlegen mesterskab, som nu altså er kommet på nye hænder, tilhørte jo Glenn Weiss og Dillian Liggett i 84 og 85. Og nummer 2 blev Lasse Ødegaard og Leila. Og som vi kan høre, nordmændene Lasse Ødegaard, 28 år, og Leila Kragbøl, 27 år. Og det var også hvad man kunne forvente, efter man havde set parrets indsats i indledende og i semifinalerunden. Og så et engelsk par på tredjepladsen. Det unge par Andrew Sinkinson og Lauren Barry. Så altså de stærke dansenationer. Vesttyskland, Norge og England på de tre første pladser. Og nu forestår der for dansk sportsdans et stort arbejde for at komme tilbage blandt de seks bedste i verden. Men vi fik jo et fint fingerpeg her i aften. Først og fremmest ved det unge par Erik Hansen og Mario Nielsen, der jo fik en imponerende flot 8. plads. Og her er verdensmesteren, og så skal vi have fanfare. Den pokal, han har haft i hænde i 84 og 85. Til vesttyskerne Oliver og Martina Wessel Tærhorn. Ja, og vi skal naturligvis også se parerne på 4., 5. og 6. pladsen. På 4. pladsen. Og som vi kan høre, nummer 9. 4. pladsen gik til
det engelske par, Steve Powell og Carol Mayer. Og jeg kan love for, at de er meget, meget skuffet. Ja, de er meget skuffet. Det er vist første gang, at de har tabt til det andet engelske par, Andrew Sinkinson og Lauren Barry. Steve Powell og Carol Mayer er senest mester i United Kingdom, som før nævnt en af de store Grand Slam-turneringer, så det må være virkelig en off-day. De har heller ikke danset særlig godt i dag, og jeg føler, resultatet med guld, sølv og bronze er yderst fortjent. Og par nummer 36, det er Thomas og Gabriele Rostalski fra Vesttyskland. Og det er der sådan set heller ikke noget at sige til, og så er det jo ikke svært at regne ud, at nummer 6 ved dette verdensmesterskab blev belgierne Wim og Elsgevært. Wim Gevært og Elsgevært. Og Wim og Els, de er lykkelige for den 6. plads. Nej, de er i en VM-finale, de har kæmpet for det, og de havde opfortjent det. Ja, og så er der jo kun at vente på den obligatoriske æresdans, og så kunne man jo håbe, at det vil blive en quickstep, for det er den dans, jeg synes, at det vesttyske par har danset bedst i aften. Man skal faktisk helt tilbage til VM i 1979, da ægteparet Laxholm dansede en forrygende quickstep i Münster og sikrede sig det første verdensmesterskab. Slutte et sådan verdensmesterskab bedre og smukkere end med æresdans af de nye verdensmester. Og så slutter vi med en æresdans. Verdensmesterne 1986, Oliver og Martina Wessel Terhorn fra Vesttyskland danser her for sidste gang i Vejby Rigskovhallen. Og parret har valgt Slow Fox som deres æresdans. Og med den siger Peter Aagaard og Poul Erik Andersson tak for i aften, og godnat, verdensmester i amatørstandarddans 1986, Oliver og Martina Wessel Terhorn, Vesttyskland.